Du kender ham fra Sang i virkeligheden 1, 2 og 3. Drengen, der berigede dansk YouTube med klassikere som Hovedretter med Niklas, Ligner jeg givet 6 og Nattebæ. Man stoppe hullet med en lige god klods. Eller, Han har fået os til at grine, græde. Jeg er ikke perfekt, og du er ikke perfekt. Men det er det, der gør os fucking perfekt. Og han har sprunget vores trommehinder. Nej! Manden bag videoerne. Beanbooster Challenge. Pizza Challenge. Jeg spiser warheads. Jeg smager på Hello Kitty slik. Jeg smager på græsk slik. Jeg smager på tjekkisk slik. Jeg smager på kroatisk slik. Ja tak. Jeg tror, de har fået fat i pointen nu. Hej med dig. Mit navn, det er Niklas Bonai. Og jeg ved godt, jeg har lovet det 100 gange før, men jeg er tilbage på YouTube sådan rigtig nu. Og hvad betyder det så? Jo, det betyder jo, at der begynder at komme videoer lidt oftere på kanalen igen. Ikke nødvendigvis hver uge, men i hvert fald heller ikke hver tredje måned. Indholdet af de her videoer vil ofte være noget, jeg har brugt lang tid på. Og i andre tilfælde, der vil det være en lille hyggevideo ligesom nu. Hej med dig, i dag skal vi spise kage. Okay, måske ikke så hyggeligt. Jeg vil selvfølgelig altid, uanset hvor kedeligt emnet i videoen er, prøve at gøre det så interessant som overhovedet muligt. Og jeg er ked af det, men I slipper altså ikke for mine dårlige jokes og barligheder, når det kommer til urin, fæses, prutter og andre brugslige produkter. Så hvis du er fisk, så hvis du er frisk på, at jeg engang imellem kommer frem på din skærm, så må du meget gerne gå ned og trykke abonner. Og så lige trykke en gang på klokken, så vi er helt sikre på, at du ved, når der kommer en ny video. Og hvis du allerede følger mig, hvis du allerede er abonneret, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du hang i, når jeg ikke gjorde. Jeg glæder mig så sindssygt meget til at komme i gang med alt det her YouTube igen, få bygget min kanal ordentligt op og bare få et super godt forhold til alle jer, der sidder og følger med. Som jeg forresten håber kommer til at få det helt igennem fantastisk, sindssygt dejligt og mega rart indtil næste video meget snart. Det rimer. Du har ikke engang meningen. Mys med mysli på. Og det der sidste med mys med mysli på, jeg ved godt, det er lidt crineren, men jeg tror sgu, vi holder fast i det, for det er også meget hyggeligt på en eller anden måde, sådan lidt frægtigt også, sådan lidt haps. Kan I nu have det rigtig dejligt? Yes. I kan forresten følge mig på de andre sociale medier, det har jeg ikke glemt. Vi skal ind i det her YouTube game igen, ordentligt ind i det igen. Snapchat, Instagram, Twitter, Facebook. Alt muligt, nok selv til det promovering, for nu kan I nu have det helt igennem dejligt. Mys med mysli på. Gjorde jeg kun det der for at måtte sige det igen.